Jeg er så numse træt af, at I ikke ser hele videoen færdig. Jeg er som, ja, I ved godt, hvem I er. Hvis I ser videoen færdig, så skriv det ned i kommentaren nu. Og eventuelt skriv også lige det, videoen handler om. Altså, har I hørt de her sange her, jeg kommer til at snakke om nu her? Hvis I har, så er det mega fedt. Og hvad fanden kunne I bedst lide af de tre? Nu ved jeg allerede, hvad vi skal snakke om. Jeg gider ikke have, at I ser 2 minutter af videoen, og så klikker I ud. Så nu gør jeg det lidt mere spændende. Ja, det gør jeg. Og jeg har ikke så meget strøm, så jeg prøver ikke at lave en 20 minutter lang video, hvor jeg sidder... Hvor er hullet på den her satan? Hej, og velkommen til. Mit navn er Morten Laursen. Bedre kendt som... Og jeg har tænkt mig at promo og flex lidt for jer i dag. Fordi for ikke så lang tid siden, der udgav jeg en ny A to the P med 3 numre i. Og dem synes jeg lige, vi skal flex her nu. Og husk nede i beskrivelsen, der er nogle links til de her 3 sange her. Så hvis I ikke har hørt dem, så gå ned og hør dem, fordi de er seje. Lad os starte med den første. Nu er det jo sådan, at jeg har lavet musik med ham der Alexander noget tidspunkt. Og han har glædet noget til mig i lang tid. Så sendte han mig det der beat, og så tænkte jeg, så skal vi eddermænd lave noget på det beat. Eller jeg skulle lave, jeg lavede du i vokalen og sådan noget lort jo. Jeg er virkelig høj på sukker lige nu. Men ja, den hedder Fri, og det er fordi, den handler om at være fri. Altså at være et frit menneske, fordi at den er meget samfundskritisk. Den handler meget om det der med, hvordan unge bliver set. Tænk engang, at jeg skulle prøve at forklare det. Så jeg fortolkede det på min måde, og så hedder den Fri, fordi at det handler om, at unge skal være fri. Ligesom gamle mennesker, når de er sådan lidt, hey du der, du er ung. Og ja, den tog mig ikke så lang tid at lave, så hvis det er den, I mindst kan lide, så det... Så derfor... Er den fokuset godt, for det ved jeg faktisk ikke. Jeg er en banan, Puberteten ramt, jeg har adamsæblen. Går ikke så meget i byen, da jeg læser Bibelen. Så har vi kristendomssangen, og den er fed. Kristendomssangen, den er nok den, jeg bedst kan lide af. Jeg lavede kristendomssangen for rigtig, rigtig lang tid siden, sammen med mine 2 klassekammerater, Emil og Simon. Og det var egentlig bare sådan en sjov projekt, vi tænkte, fordi vi lige havde været til eksamen i religion her i december. Og tænkte vi, lad os prøve at lave en sang ud af det. Og så lavede vi så den første gang, den er faktisk på SoundCloud, men jeg gætter ikke på, at nogen af jer følger den, men hvis I vil følge den, så er den et eller andet sted. Den er sikkert nede i beskrivelsen. Og det er så den first version, og så tænkte jeg, det var sjovt at lægge den på en EP. Så jeg mixede lidt rundt og lavede noget nyt ved den, så det blev lidt mere overskueligt at høre på. Og det er så den derude nu, og jeg synes faktisk, den er ret fed. Og så er der den sidste. Jeg er ikke typen, der praler. Jeg er bare innovativ. Ikke nær så smart, men lidt eksplosiv. Den sidste, det er innovativ, men part 2. Hvorfor lavede en part 2? Det aner jeg faktisk ikke. Det er fordi selve innovativ nummer 1, den kan I åbenbart rigtig, rigtig godt lide. Så fedt skud til Lund og skud til Moller. Men jeg tænkte, at sangen, selve beatet, det har altid været længere, end hvad man hørte den første sang. Så jeg tænkte, det kunne være grineren, hvis man lavede part 2, som var dens fulde længde. Fordi oprindeligt var der faktisk plads til 2 mennesker mere. Men jeg tænkte, det bliver en motherfucking lang sang, og det er der ingen, der gider at høre på. Så jeg tænkte, jeg ville lave en part 2 for at eksperimentere om, hvor fedt det så var. Og så tog jeg så Kære Rock, vi med. Og så tænkte jeg, hvad skal den sidste være? Jeg kunne ikke rigtig komme på, hvad den sidste skulle være, så jeg tænkte, jeg smed bare. Ligesom det var speakeren, der rappede, men det bare var mig. Og jeg synes selv, jeg er sej. Jeg er 100% sikker på, når jeg siger, at den næste EP, det bliver den mest dopeste, jeg nogensinde har lavet. Hvis ikke det bliver en af de mest dope sange, jeg nogensinde er kommet ud med. Og det er også en speciel historie, men det kan vi tage. Udover det, så håber jeg, I har en corona. Jeg håber ikke, I har corona. Jeg håber, I har en god corona-ferie. det man ikke må sige. Ja, vi er stadigvæk hjemme, guys. Det er ikke nogen hemmelighed, det ved I godt. Og hvor er det skide hyggeligt at sidde og isoleret og ikke at lave en skid. Men nu er det. Så ha' en god dag. Banana Morten, signing off. Hvis du nogensinde bliver en YouTuber og laver en... Så har du ramt skrejsen. Og depressionen.